Du skal kommentere lidt på de her kort, og du har aldrig set dem før. Overhovedet ikke. Jeg kender slet ikke spillet. Det er helt fra skot fra siden, kan vi kalde det for. Ja, men jeg glæder mig til at se, hvad det er. Det kommer her. Ja. Jeg må lige se. Det er Erik Ninn Hansen. Det var Tamilsagen. Ja. Det er jo nok ikke en god en. Det er nok en af de næser, man ikke kan løbe fra, må man sige. Det var noget med et gulvtæppe, kan jeg huske. Der var ikke faktisk noget under gulvtæppet. Ja. Tamilerne lå dernede, det ved vi jo godt, ikke? Jo, der lå nogle tamiler, som ikke helt gjorde det, han skulle. Jeg vil lige lade dansk politiets største skandaler nogensinde. Tror du, I løber ind i sådan en på et tidspunkt? Helst ikke. Vi prøver at være realister. Og det vigtigste at være realister, det er, at vi kan se et stykke fremad og så handle det af. Ej, hvor har han gule tænder. Det er makeover. Ja. Får I 71 en bøde for at bære pistol og har siden... Er det okay at gå med pistol, når man er medlem af Dansk Folkeparti? Nej, overhovedet ikke. Det er også en ting, jeg ikke ved noget om. Der kommer nogle sandheder frem her. Og så er han gift med en 38 år og yngre kvinde. Det er så ikke en forbrydelse. Nej, det er kun kontroversielt, ja. Men det er jo godt gået. Ja. Men nej, man må ikke bære pistol, og det undrer jeg mig lidt over. Lad os prøve en ny. Hende her kan du måske mere forlige dig med. Ja, det ligner Bibi Langstrømpe, men det er Pia Kærsgaard. Ja. Og det er vores leder, som gør det godt. Hundevalpe, er det hun er kendt for? Overhovedet ikke. Hun har så også armbind på. Og hollandske træsko. Altså hun ser alt for europæisk ud, synes jeg. Hun er simpelthen for europæisk. Hun kunne være endnu mere dansk. Ja, altså hun skulle være meget mere dansk, det her. Det er hollandske træsko, og det er svensk hår, og... det synes jeg ikke passer lige til... Og så hvordan skulle hun have den makeover i tøjet? Og tysk armbind. Hun skal være meget mere dansk. Ja. Hvad skulle du være for noget tøj? Jamen, det skal da være noget folkedanserdragt. Det kan godt se ud, som om hun danser folkedans, men ikke med tøjet og alt det andet, og heller ikke hundevalpe. Nej. Måske dyrevelfærdspolitikken, men... Margueriteruteflag? Margueriteruten, den er fin, og det danske flag er fin. Men hendes tøj og hendes hår og træsko, så altså, påklædningen, den... den duer ikke. Så er hun blevet dømt for at bære peberspray. Det må man jo heller ikke. Men for kvinder, ja, så er der altså nogle af de ting, vi skal se på. Fordi kunne vi bruge den, for eksempel? Så du tænker på at have noget mere beskyttelse til kvinder derude om natten? Nej, jeg kender faktisk mange, der går rundt med peberspray og derved kriminaliserer sig selv. Det er unge piger, der er bange for at blive overfaldet og voldtaget. Ja. Så det er simpelthen blevet gængs nu omstunder, hvad I oplever? Det jeg hører fra de unge mennesker af, der er det. Selv en peberspray derhjemme i skuffen? Nej, jeg kan godt slå fra mig. Den allersidste her. Statsministeren, ham kender du selvfølgelig også. Ja, jeg kender lidt til ham. Lars Løkke Rasmussen. Ja. Du holder smøger på skatteydernes regning. Jeg tror, det var noget med nogle fadbamser. Ja, jamen, det var det, ja. Og jeg har det sådan. Altså, det er ligesom om, at hvis vi går ud og spiser i arbejdsforhold, så er det i orden, vi drikker vand, men ikke øl. Og der synes jeg også, altså, nogle gange så går man i for små sko. Selvfølgelig skal man ikke gøre det bare, fordi man er ude og spise og drikke med en ven. Men det er som om, efterhånden, så forbyder vi alting. Hvis nu folk hælder en øl i stedet for en sodavand. Det var jo helt almindeligt i gamle dage, hvor jeg vil sige. Eller da mine forældre, de arbejdede og sådan nogle ting, så fik man en fyraftensøl eller sådan noget. Så ønsker Magtspillet TV at se skål og godt valg. Ja. Ja, skål. En kvalitetsøl, siger hun. Nu prøver vi også at smage på den. Ja, det er det. Lad os gøre det.